I den her video, der finder vi ud af, hvor meget man egentlig kan få for 1000 kroner i Nepal. Det her vil være første part i en videoserie, som vi har tænkt os at køre i alle de lande, vi besøger. Husk at tage med helt til enden, for det her eksperiment overraskede selv os. Hvis du godt kan lide den her slags content, så husk at like videoen og klik subscribe. Vi starter ud på vores hotel, som vi har booket for 350 kroner. Hvad så der, folkens? Så velkommen til den her video. I dag, der skal vi finde ud af, hvor meget man kan få for 1000 kroner i Nepals hovedstad Kathmandu. I dag der starter vi på vores luksushotel, som kun har kostet 45 euro for 2 personer per nat. Det vil sige cirka 115 kroner per person per nat. Vi starter lige hurtigt her ved poolen, hvor vi chiller lidt, og så lad os se på rummene bagefter. Til at det her hotel det faktisk er så billigt, det er at det ligger ret langt ude for det mere turistede område, som hedder Thamel i Kathmandu. Men jeg tror de er ved at være færdige med vores rum, så lad os gå op og kigge på det, og så efter det så vil vi tage ud og lave nogle andre ting. Okay, det her er så vores værelse, og vi sover her i en dobbeltseng, hvilket vi normalt ikke gør. Men den her seng den er faktisk en del bedre end det normalt er, fordi hvis man køber ind i de der hoteller, der er nogle hoteller her, der koster ingenting, 15 euro per nat for 2 personer, og der er sengen normalt virkelig hård. Så luksusseng. Vi har udsigt til poolen. Så har vi sådan en lille make-up bord her med et spejl. Det er mest korn, der bruger det. Fladskærms-tv, elkæde, og vi får kaffe og det hele. Vi har et køleskab. Cola i. Det er lidt tomt. Ja, det er lidt tomt. Har vi ellers aircondition, har rimelig luksus. Vores toilet her. Vores dental care, altså tandbørster og sådan noget. Og vores håndvask er faktisk lidt her. En rain shower, hvor det kommer ud her. Luksus. Ja, det er vores form. Okay, det er blevet tid til at komme ud af hotellet og ud og lave noget. Vi har fundet sådan en cable car, man kan tage op på toppen af et bjerg, og så kan man stå og kigge ud over alle de andre bjerge i området. Så det vil vi prøve. Vi skal nok have en taxa derover, så lad os se, hvor meget det kommer til at koste. Okay, vi bestilte en taxi hos hotellet, ligesom vi gjorde i går, men i dag er der kommet sådan lidt en luksustaxi ud, så vi ved ikke, om det bliver ekstra dyrt eller hvad. Der er sikkerhedsseler og alle mulige fancy herinde. Vi ved ikke, om det bliver virkelig dyrt for den her taxi, det håber vi ikke på. Det plejer i hvert fald ikke at være sikkerhedsseler. Nej, det gør det ikke. Det plejer ikke at være sikkerhedsseler. Men vi havde faktisk allerede begået den første fejl. Fordi at inden man sætter sig ind i en taxi i Asien, skal man altid fastlåse en pris. For ellers så er det svært at sige nej til deres høje pris, når de allerede har kørt en. So how much? Okay. 3,000? 3,000? Yeah. What about like 2,000? Is that too little? No, 2,500 is. Okay, vi say 2,000. Og som lige hørte, så blev det 140 kroner for taxaen, så det er rimelig dyrt faktisk. Ja. Jeg havde regnet med, at det ville blive 75 kroner eller sådan noget. Lad os komme over og se, hvor meget billetterne koster. Forhåbentlig ikke så meget, så vi også har råd til noget aftensmad. Okay, vi har lige fået købt billetterne, og det var rimelig dyrt faktisk. 22 euro for begge veje per person. $22. $22, ja. Så det er blevet $44 i alt. 300. Cirka 300 kroner. Der er virkelig særlig mange penge tilbage, men nej, vi er lidt nu. Især fordi vi også skal have taxi tilbage. Men ja, vi må prøve at finde en billig en og prøve den om prisen og sådan noget. Så skal vi nok gøre.
Okay, vi kommer herop nu, og det ligner stadig vind i en sky, så måske er der bare ingen udsigt derhen. Ej, man skal virkelig have taget en trøje med. Okay, I får lige lov at se, hvordan det normalt ser ud her. Så i forhold til, hvordan det ser ud nu. Jeg kan godt mærke, at luften den er lidt tyndere heroppe. Det bliver virkelig hurtigt forpustet. Gør du ikke også? Jo. Men nu er vi på vej op til toppen. Der er sådan en viewpoint deroppe med udsigt, men jeg tror ikke, vi kan se en fordi vi er inde i en sky, så. Ja. Normalt så kan man se Mount Everest derfra. Altså. Det er for ærgerligt. Vi skal lige have noget mad. Så lad os se, hvor meget det bliver. Tada! Ja, det ser ikke dårligt ud. Det blev 550 rupees. 30,5 kroner. Altså 30,5 kroner for mad til 2 personer. Det kan lige gå. Det var i det mindste billigt. Ui, det er sikkert spicy det her. Er det godt? Spicy. Det er spicy. Vi gør det gang på gang. Vi spiser alt for stærk mad, når vi er her. Øj, jeg har virkelig vores mave op mange gange på den her tur allerede, og vi er kun på vores 10. dag eller sådan noget. Men det er virkelig også koldt heroppe, og luften er tynd. Det er hardcore vejr heroppe. Det er i hvert fald koldt, så nu skal vi begynde at komme derned af. Ses ned på taxaen. How about 1,000? Okay. Vi har lige sat os ind i en taxi. Han vil gerne køre os hjem for 1.300 rupees. Og vejen ned koster det så i 2.500, så vi bliver totalt skamet på vejen herned. Ja, men til gengæld så er den her, den er altså også lidt mere skarpet, den her taxi. Der er ikke noget aircondition, der er ikke nogen seler. Og det er sådan, falder fra hinanden hver eneste sekund, det kan være. Nu tror jeg lige, at vi vil slappe lidt af, tage en tur i poolen, og så skal vi ellers ud og have noget aftensmad. Hvor meget var det, vi havde tilbage? Det er sådan noget 110 kroner. 110 kroner, men det kommer man faktisk ret langt med her, når man bare skal ud og spise. Hvad er klokken? 18.39. Ja. Og vi har fundet en restaurant, som ligger 500 meter væk. Det burde ikke være for dyrt, men jeg tror alligevel godt, vi kan få nogle gode ting at spise derinde. Okay, nu er vi kommet ind på en restaurant, og den virker faktisk ret lokal. Vi havde egentlig troet, at der ville være flere turister, men igen, vi er jo et godt stykke ud fra turistområdet. Det er også derfor, nogle af de her priser, de afspejler sig. Naan, garlic naan har jeg bestilt i hvert fald. Det er 5 kroner. Jeg har også bestilt en... Jeg kan ikke huske det. Jeg har i hvert fald bestilt en eller anden indisk curry, og den kostede 20 kroner. Og hvad er det bestilt her? Ja, egg fried rice koster 10 kroner. Ja, og så har jeg bestilt 2 kroner. Er det spicy? Jeg gør det gennem fried rice. Det smager virkelig godt, det her. Virkelig godt. Men nu går vi op på teater, og så går vi ind på hotellet, og så tæller vi sammen præcis hvor meget vi har brugt i dag. I dag der har vi alt brugt 940 kroner på alting. Og det dyreste der har klart været hotellet og liften deroppe. Men vi har brugt 350 kroner på hotel, for en overnatning på det hotel. Og det var, der følte morgenmaden så med i. Så vi brugte 140 kroner på taxi. Så brugte vi 300 kroner på liften, hvilket var rimelig dyrt. 30 kroner på mad, da vi var deroppe. 70 kroner på taxi tilbage til hotellet igen. Så 50 kroner på aftensmad, hvilket var sygt billigt og virkelig lækkert. Det er helt vildt, at det kan være så billigt det mad der. For det var faktisk virkelig godt. Så 940 kroner i alt. Det er meget godt ramt. Vi har også lige købt nogle snacks med hjem. Men i hvert fald, vi håber I kunne lide den her video. Husk at dele den med jeres venner, og husk at gå ned og tjekke vores join-knap ud. Det er en god måde at støtte os. Det er lige nede ved siden af subscribe-knappen. Ellers husk at like, subscribe, og vi ses i den næste. Husk at give den mange likes, hvis I gerne vil se os gøre det i andre lande.